Hej, mit navn er Nikolaj Wyllig. Jeg er den nationale salgschef i Teknikhusene her i Kemper Lauritsen. Og den her korte video, der vil jeg fortælle lidt om, hvad Blue Ocean Deep Dive handler om. Det er den strategi- og budgetproces, vi skal igennem for 2018. Du har formodentlig modtaget noget materiale omkring det, og her er så en kort brief, og så bliver det senere fulgt op med nogle flere detaljer. Det vi skal i gang med, det er det, vi kalder Blue Ocean Deep Dive. Det er en form for workshop, som indebærer, at vi sammen finder ud af, hvad er det for en strategi, og hvad er det for nogle budgetter, der kommer til at gælde for 2018. Metoden den kører efter en workshop-model, som bevæger sig gennem flere lag. Vi starter med, at Teknikhusenes ledergruppe samles og ligesom sætter rammen for det her. I næste step, der har vi en strategidag for Teknikhus ledergruppen sammen med afdelingscheferne, hvor vi snakker igennem, hvad præmissen er for at lave strategi. Så har vi det første Blue Ocean Deep Dive Workshop, og det er der, hvor regionscheferne mødes med afdelingscheferne. Og så på baggrund af det, så har vi næste step 4, afdelingscheferne, der mødes med projektlederne og laver en workshop her, en strategisk workshop. Og når det er gjort, så har vi det næste step, det er så Teknikhusenes ledergruppe, som kigger på alt det input, der er kommet tilbage fra afdelingerne, altså afdelingschefernes møder med deres projektledere. På baggrund af det, så har vi en ny strategidag 2, som handler om en konsolidering af alt det input, der er kommet tilbage fra afdelingerne og fra regionerne. Så vi kigger både på fag og regioner, og så landsdækkende for alle teknikhusene. Og det føder så op i step 7, det sidste step, som er opfølgning på de strategier og budgetter, som vi har udarbejdet i fællesskab. Så man lige i gang ganske kort ridser op, hvad er det sådan en Blue Ocean Deep Dive Workshop så handler om. Og det er 7 plancher, som vi skal igennem sammen. Og vi starter med det, vi kalder transformationskortet, som handler om, hvad er det for en vision, vi har. Den kender vi, de 3 grundpiller, og strategi 2020, der danner grundlag for det. Så går vi over og kigger på den strategi, som afdelingerne ønsker at eksekvere på. Så i fællesskab med projektlederne definerer vi, hvad det er for nogle kunder og hvad det er for nogle produkter. Vi kigger på styrken af de relationer, vi har. Så kigger vi på segmenter. Det er de forskellige kundegrupper, naturlige klumper af kunder. Og så kigger vi på dem, hvad for nogle kundeklumper eller segmenter er attraktive, og hvor stærk er vores konkurrencekraft ud i de her enkelte segmenter. Og det omkring attraktivitet og konkurrencekraft, det bliver nærmere defineret, når vi når til workshoppen. Når vi har defineret det, så kigger vi på de personer, der ligger bag segmenterne. Hvad er det for nogle personprofiler, hvad er det for nogle typer af mennesker, vi har med at gøre? Fordi når vi ved, hvad det er for en type mennesker, vi har med at gøre, så kan vi kigge på, hvordan de her menneskers købsrejser ser ud. Hvad er det for nogle købsprocesser, menneskerne er igennem? Og det handler om, hvordan får vi tiltrukket de her mennesker til Kemper Lauritsen, konverteret dem til gerne at ville købe, får dem rent faktisk solgt nogle løsninger og nogle produkter, og så gør dem henrygte, så de tiltrækker flere kunder. På baggrund af det, der vil vi så kunne definere vores såkaldt Blue Ocean Canvas. Blue Ocean Canvas handler om vores unikke position. Hvad er det for nogle ting, der har rigtig høj værdi for kunderne? Det er det, der ligger herom. Og hvad er det, vi er rigtig gode til, altså vores unikke position. Alt det her munder ud i en handlingsplan, som vi udarbejder både til sidst og undervejs i forløbet. Og den handlingsplan vil vise, hvad det er for nogle indsatser, vi skal lave. Timingen i det her er illustreret hernede. Vi starter faktisk i august, og der vil man kunne se her, at der ved starten af august, der kører der lige en pilot, og så er der noget tilpasning i forbindelse med det. Og så i slutningen af august, der har vi de her ledermøde og strategidagen, som vi indkalder til. Og så kører, i den sidste uge i august, der kører så regionschefernes Blue Ocean Deep Dive Workshops sammen med afdelingscheferne. Det fortsætter indtil lige de første par dage i september, og herefter, der ruller vi ud, og så har vi teknikhusafdelingerne, der kører workshops. Så hver eneste afdeling kommer til at køre en workshop, hvor jeg kommer rundt og faciliterer det her sammen med afdelingscheferne og deres projektledere. Og det kører så igennem hele september og frem til efterårsferien i oktober. Så når vi når hertil efterårsferien i oktober, så skal vi være færdige med alle de afdelingsmæssige workshops. Så har vi altså oplæg til strategier og budgetter for hver eneste afdeling i teknikhusene.
På hver af de her workshops, der vil regionschefen komme ind til sidst og signe af på det arbejde, altså på de 7 plancher, vi gennemgik før. Når det er gjort, så samles ledergruppen, og det bliver efter efterårsferien. Så Teknikhusenes ledergruppe vil kigge på alt det her input, der er kommet tilbage fra afdelingerne, og ligesom akkumulere det og kigge på det samlede overblik. Hvad betyder det her så for den overordnede strategi? Så det bliver faktisk afdelingschefernes og projektledernes input, der danner grundlaget for den strategi, vi vil have for 2018. Og så efter det bliver der en strategidag 2, som jeg nævnte før. Det var step 6. Og på den her strategidag, der vil vi så forklare, hvad for en retning det er, at teknikhusene tager for den overordnede strategi, og også sætte noget retning for, hvad er det så, at de enkelte afdelinger kan forholde sig til, så man kan tilpasse sin afdelingsstrategi, så det klikker ind i den overordnede plan for Kemper Lauritsen Teknikhus. Og når vi når hen til november, så er der opfølgning. Det vil sige, at René, ledergruppen, kommer rundt og mødes med regionscheferne og afdelingerne for at følge op på, hvordan er det gået med at få udformet det her arbejde. Hvad er det, at man ønsker at fokusere på? Og nu spørger du så måske, jamen, hvordan kan jeg forberede mig på det her? Hvad forventes der ligesom af mig? Og der er der 3 ting, jeg godt lige vil prøve at fremhæve her. Den første ting, det er at prøve at overveje, hvad er vigtige mål for dig? Hvad er mine mål? Hvad er vigtigt for mig? Prøv at overveje det. Det næste, det er, hvordan ser den omsætning, jeg genererer ud i dag? Hvordan er min omsætning fordelt på nye kunder, det vil sige kunder, der er kommet til i 2017, og eksisterende kunder, altså de kunder, du har i din kundeportefølje. Så er der det her, hvad det er for nogle løsninger og produkter, der er blevet solgt, altså hvor mange nye løsninger og produkter har jeg solgt ind til de her kunder. Og jeg ved godt, der ikke er alle, der har sådan præcis viden om det, men et slag på tasken er fint på, jamen hvordan er det egentlig, at min kundeportefølje ser ud? Er det de samme ting, vi sælger hele tiden, eller er de begyndt at klikke ind i nye løsninger? For eksempel om der er solgt analyser ind. Og så kigger vi på dækningsgrader. Dækningsgraderne på de her kunder og på de her produkter, som danner baggrund for, hvordan din kundeportefølje ser ud. Det var nummer 2. Og nummer 3, det er lige at tænke over, hvad er vigtigt for mine kunder og vores kunder i Kemper Lauritsen, og hvor har vi de bedste konkurrencefordele. Så prøv at overveje, når du står over for kunden og som kundens repræsentant, hvad er det egentlig, at kunderne gerne vil have? Hvad er det, der er vigtigt for os som virksomhed at levere og have fokus på for at tiltrække de bedste kunder? Tiltrække, fastholde og udvikle. Har du styr på det, når vi mødes til vores Blue Ocean Deep Dive Workshop, så er vi i rigtig god gænge. Så kan vi få nogle sjove og spændende dage sammen, hvor at du kan være med til at forme udviklingen for Kemper Lauritsen, og hvor at vi sammen laver den strategi og får defineret det budget, som skal bæres igennem 2018. Så jeg glæder mig til at møde dig derude, og hvis du har spørgsmål, så bare skriv til mig. Min e-mail er niwy@kemperlauritsen, altså niwy Nikolaj Møllik. Tak for nu. Vi ses.